Fotografierne, som de kan se her bag mig, er taget af børn i et af de fattigste områder i den vestlige verden, indianerreservatet Pine Ridge i South Dakota i USA. 70% af børnene gennemfører ikke deres skolegang, 60% lever under fattigdomsgrænsen, og gennemsnitslevealderen er bare 48 år. Indbyggerne føler sig glemt og overset, men det vil en dansk fotograf gøre noget ved. Hun har udstyret reservatets børn med engangskameraer, så de kan beskrive deres liv og hverdag. Der er veje, som fører til steder, hvor håbet for længst er stået af. Det er ikke meget, men det er noget. Life around here is pretty rough. Well, there's a lot of alcohol and you name it, drugs and. Langt fra indianerreservatet i South Dakota, fotografen Christia Jamin Diserud fra Aarhus stopper i modsætning til de fleste op, da hun for 3 år siden under en ferietur kommer til Pine Ridge Reservatet, og hun får kontakt med beboerne i udkants-Amerika. Husene er i dårlig stand. Det er fattigt. Det er nedslidt. Der er sgu ikke nogen store, smarte, dyre amerikanske biler, der kører rundt på vejene. Ja, April. En lille pige, som har levet et rigtig, rigtig barsk liv. Fotografen fra Danmark beslutter, at hun vil fortælle reservatets og beboernes historie med egne billeder. Kamera. Og især med fotografier taget af børnene i Pine Ridge. Jeg tror, at rigtig, rigtig, rigtig mange af de her børn, de har aldrig nogensinde haft et kamera i hånden. Through that little window. De skildrer jo deres liv. Right. De har en umiddelbar tilgang til billedet. Men det, de fotograferer, det er jo deres hverdag. Der er jo ikke noget odiøst i det. De prøver ikke at lægge fokus på fattigdom, eller hvad vi andre kunne have i baghovedet af temaer, som vi ønsker at belyse. De fortæller umiddelbart, sådan er det. Alright. Christa Jamin har boet i reservatet i flere måneder under sine foreløbige 3 besøg. Hun underviser i samarbejde med en lokal skole omkring 30 børn i at tage billeder med et engangskamera. Men en fotograf ville sgu da aldrig have taget det her billede. Jeg synes jo, det er fantastisk flot. Christian Jamin er i gang med at udvælge, hvilke af børnenes billeder, der skal med i en udstilling om livet i reservatet. Fanger et øjeblik. Fantastisk. Børn passer børn. Altså, de passer på hinanden. Meget talentfuld ung fotograf. Det jeg ser her, det er, at hun jo fortæller om noget af det kaos og den smerte og alt det der, man egentlig i virkeligheden ikke rigtig kan rumme. Men som man ikke rigtig nogen steder kunne hen med. Donna Joes selvportræt. Den danske fotograf rejser tilbage til indianerreservatet til marts, og på nyhederne tv2.dk kan de se billederne, som 9-årige Mariah og andre af de indianske børn har taget af det, de mener er det vigtigste i livet.